Performancekunstneren kaster lys på en masse usynligt arbejde. Der er noget arbejde, der tæller, og der er noget arbejde, der ikke tæller. Men det hele er nødvendigt for, at hjulene kører i samfundet. Performancekunstneren er en prototype på fremtidens arbejdende menneske. Det mener i hvert fald den næste forsker, du skal møde. Hun hedder Cecilie Ullerup Schmidt. Men hvad kan performancekunsten og vilde typer som Marina Abramovic, Andy Warhol, Warhol's pop art era, Yoko Ono og John Lennon, for nu at tage et par berømtheder inden for genren, vise dig og mig om vores arbejdsliv? Ret meget faktisk, hvis du spørger Cecilie. Jeg tror, performancekunsten grundlæggende stiller spørgsmålstegn ved imperativet om at deltage i samfundet på nogle bestemte præmisser, være produktiv, betale skat, ikke stille for mange spørgsmål. Udgangspunktet for min forskning, det er at se på performancekunstneren som en slags forbillede for arbejde i dag. Performancekunsten har sine rødder i 60'erne og 70'erne, og en interesse i at bruge det levede liv som materiale i kunsten. Det levede liv, det er jo, når man sover om natten. Det er de drømme og kriser, man har i livet. Og det materiale, de erfaringer, bliver brugt i kunsten. Det betyder også, at arbejdstiden er fuldstændig eksploderet. Det er ikke 8 timers arbejde, 8 timers fritid og 8 timers hvile, som det gamle arbejdsetos er i arbejderbevægelsen, men det er i stedet for et arbejde, der kan finde sted om natten i drømmene, eller i en samtale med en ven, eller midt mens man står og laver husligt arbejde og vasker op og tænker, hov, det her er jo for, at kapitalismen kan køre, at jeg laver det her arbejde, at jeg tænker de her tanker, at jeg gør rent, at jeg tager mig af børn. Alle de her former for usynligt arbejde, det er noget, som performancekunstnere kaster lys på. Et eksempel kunne være den slovenske performancekunstner Mladen Stilinovic, som i 78 laver et værk, der hedder Artist at Work, hvor han faktisk tager billeder af sig selv, mens han ligger i en seng og sover, for at stille spørgsmålstegn ved, hvad tæller som arbejde i dag? Performancekunstneren kaster ligesom lys på, at der er nogle sider af vores liv, som vi kapitaliserer på og kalder det arbejde. Jeg tror, man kan lave en ret tydelig bro fra performancekunstnerens kasten lys på, eller give os forståelse for alle de timer, som ligger uden for reel arbejdstid som arbejde, og så videre til stand-up-komikeren, der trækker på sine private erfaringer, når vedkommende står på scenen, til Instagrammeren, som tager billeder af sig selv, når de ligger, eller små film af sig selv, når de lægger make-up, laver mad, passer deres børn. Så det her med, at alle mulige sider af livet, alle former for aktivitet, kan tælle som arbejde. Cecilie, hun har undervist en årrække på Kunstakademiet i Berlin. Hun forsker i en interessant adfærd hos de studerende, som jo er i skarp træning som fremtidens arbejdere, siden man indførte de såkaldte ECTS-point i de videregående uddannelser i Europa. ECTS-pointene, det er et forsøg på at måle, hvor krævende et studie er. Jeg oplevede selv, at studerende begyndte i sådan nogle registreringsskemaer, lidt som når arbejderen tjekker ind og ud, så i sådan nogle registreringsskemaer at skrive op, jeg læste Merleau-Ponty fra klokken 5 til klokken 7 om morgenen. Eller jeg syede på en pude med et modstandsslogan fra 9:30 til 10:30 i går aftes. Så de her former for aktivitet, hvor man tænker, var det lige præcis din fritid, eller var det lige præcis din hvile, der nu er blevet til en del af dit arbejde, der tæller? Det er meget tydeligt for kunstnere, tror jeg, at dit arbejde finder ikke nødvendigvis sted, når du er i dit studio. Du får en idé midt om natten. Du har en vild drøm, som du skal bruge dagen efter. Så derfor så kan man ikke kontrollere, hvornår arbejdet finder sted. Det, der er spændende med sådan en arketype forestilling om arbejderen, er, at der tjekker du ind med dit tjek. Det er sådan clock in, clock out kort. Klokken 8 om morgenen, når du går klokken 4. Men den her ukontrollable produktion af mulige idéer, mulig kunst, som kunstneren arbejder med, den ligger ligesom i alle døgnets timer potentielt. Det, der også er spændende, det er jo også, at
det er ikke kun dig selv, der producerer arbejdet, det er også dine relationer. En idé kommer typisk i en samtale med en ven, eller noget, du ser ude i virkeligheden, eller en erfaring, du har med dine venner eller din omgangskreds. Så det sker i et relationelt møde. Og den form for opmærksomhed på, hvad der kunne være potentiel kunst, gør, at der potentielt ligger arbejde overalt, og at alting, et venskab, kan pludselig blive til networking. Eller, altså, der findes ikke nogen situationer, der er renset for potentiel arbejdsmulighed, eller potentiel kapital, hvis man vil sige det med kapitalismens grådige interesse. Det, jeg synes, der er væsentligt ved den her opmærksomhed på, hvad der tæller som arbejde, som performancekunstneren hjælper os til at forstå, det er, at det kaster lys på en masse usynligt arbejde. Når man skal tænke over work-life balance, så skal man også tænke over, hvornår er det, at jeg egentlig ikke arbejder? Er der egentlig timer, som ikke potentielt også kan skrives på mit CV? Som noget, samfundet er afhængig af, men ikke betaler. Så det vil sige, at der er noget arbejde, der tæller, og der er noget arbejde, der ikke tæller. Men det hele er nødvendigt for, at hjulene kører i samfundet. Når Helen Erdem, som har lavet den her forestilling, hvis scenografi, jeg sidder i lige nu, står på scenen her på Avenue T, så spørger hun også, tror jeg står, fordi jeg har talent, eller fordi jeg har 19.000 følgere på Instagram? Altså, hvad er egentlig kvalifikationer i dag på arbejdsmarkedet? Er det følgere, eller er det kompetencer? Og hvordan kan du kende forskel på, hvad der er kompetencer, og hvad der er popularitet? Vi skal lige en tur tilbage til performancekunstnere i 1960'erne, 70'erne og 80'erne. De lytter og ser på et arbejdsliv i kæmpe forandring. Blandt andet, at skellet mellem, hvornår man har fri og hvornår man arbejder, begynder at flyde sammen. Der er et skift i arbejdsparadigmet fra det, man kan kalde fordistisk arbejde, som er det, der foregår på fabrikken, Ford-fabrikkerne, hvor det er samlebåndsarbejder, man møder ind, klokker ind og klokker ud fra 8 til 4. Og så det begreb, man kalder postfordistisk arbejde, altså arbejdet, som er i en vidensøkonomi og en serviceøkonomi. Det gør, at arbejdet kan flyttes fra fabrikken til alle mulige andre steder. Til hjemmet, til baren, til sengen. Performancekunstnere kaster lys på eller sætter fokus på den form for arbejde, som ikke længere hører til inden for fordismens rammer. Et eksempel fra performancekunsthistorien er i 1980 kunstneren Tze Shen, som er flygtet fra Taiwan og bor i New York. Han laver de her one-year performances, som er det, man kalder durational performance, som meget udfordrer vores oplevelse af tid. So I punch, then I waiting for next hour. I et helt år, Everyday life is the same. So most basically life is waiting for next hour. der ringer han med en klokke hver eneste time på alle tider af døgnet. For ligesom at markere den sådan meget flydende grænse mellem livstid og kunsttid. Hvornår tjekker han ind af noget i noget, hvornår tjekker han ud fra noget. Så det vil sige, et helt år er han på arbejde som kunstner i den her one-year performance i 1980 til 81. Hver eneste time ringer han med en klokke. Og det, der er væsentligt, det er, at de her prekære forhold, som han også gør opmærksom på, er betinget af, at han er en udokumenteret flygtning fra Taiwan, der bor i New York, hvis liv er meget, og økonomiske betingelser er super begrænsede, og derfor så tæller hver eneste time også som en måde, han potentielt kunne skabe mere kapital for sig selv, eller hvad kan man sige, værdi, eller måske rettigheder til at få lov til at opholde sig, hvis han er arbejdsdygtig. Ikke? Altså, hvad tæller for en borger i et samfund? Det er, hvis de er arbejdsdygtige, hvis de er skatteyder, ikke? Altså er til nytte. Og der kaster Tze Shen ligesom et enormt fokus på forholdet mellem nytte og nyttesløshed
i relationen mellem arbejde og liv. Det her med at bruge ikke-arbejdet til at pege egentlig på forventninger om produktivitet i samfundet har været sådan et motiv i performancekunst. Andy Warhol har en film om sin unge elsker, der bare ligger og sover. Yoko Ono og John Lennon holder sengen i en stor hotelsuite, hvor de demonstrerer mod Vietnamkrigen ved at være passive. I den feministiske performancekunst er der ret meget fokus på det usynlige arbejde, som er produktivt for samfundet, men som ikke tæller i lønningskategorier. Den palæstinensiske performancekunstner Reda Sadeh har i 2007 en performance, der hedder Vakuum, hvor hun støvsuger ørkenen i Palæstina, altså det vil sige nogle golde bjerge. Og det er jo en performance, der fokuserer på et kønnet arbejde, kvindens arbejde, der står og støvsuger i det her uendelige. Altså vil du støvsuge alt sandet op i ørkenen, der er ingen til stede, der er ingen, der står og klapper eller udsteder løncheck. Når man er et arbejdende menneske, så er man også en skatteyder, så er man også produktiv for, at hjulene ligesom kører i et samfund, at kapitalismen kan rulle videre. Og hvis du stopper med at arbejde, så den her passivitet kan forstås som en modstandshandling, jeg deltager ikke længere i hamsterhjulet, kunne man sige, ikke? I Danmark har der været sådan en hets mod forestillingen om dovne robot og kontanthjælpsmodtagere, som ikke ønsker at yde noget i samfundet. Jeg tror, at performancekunsten grundlæggende stiller spørgsmålstegn ved lønarbejdet og imperativet om at deltage i samfundet på nogle bestemte præmisser, om at være produktiv, betale skat, ikke stille for mange spørgsmål. I et af sine forskningsprojekter kaster Cecilie sig over et meget interessant, men også ret creepy forhold. Nemlig det, at jo mere dit arbejde føles personligt og meningsfuldt for dig, jo mere svækkes din modstandskraft over for uretfærdighed og udnyttelse. Det, siger Cecilie, skyldes en historisk udvikling, hvor vi i stigende grad romantiserer vores arbejdsliv. Og hvem er så topperformeren i den myretue? Det er performancekunstneren. I slutningen af 90'erne bliver kunstneren et forbillede for Tony Blair, premierminister i England, fordi kunstneren arbejder 24/7. Den her passionerede arbejder, der ikke beder om feriepenge eller ret til barsel eller barnets første sygedag, er selvfølgelig et ultimativt ideal eller forbillede for en hyperkapitalisme, der kan tappe på arbejderne 24/7. Hvis vi siger, at kunstneren er en ekstremt investeret arbejdertype, som ligesom lever af passionen for sit arbejde, og ikke kan give slip på det, så er det også en arbejder, der ikke strejker. Det er et arbejde, du ikke kan lægge fra dig, fordi det har så meget med din personlighed at gøre. Det er meningsfyldt i modsætning til arbejdet på fabrikken, hvor man ligesom kan træde væk fra samlebåndet og strække i flok. Også fordi man har måske mere det samme distancerede forhold til arbejdet, hvorimod kunstneren, og måske kunstneren som arketype for en form for arbejder i dag, er så personligt investeret i arbejdet, at det er noget, som man faktisk ikke har lyst til at holde op med. Altså den her med lige at lægge sine arbejderrettigheder til side, fordi det virker som et meningsfyldt og selvrealiserende projekt at få lov til at udføre noget bestemt arbejde. Samtidig med, at kunstnere på kunstuddannelser bliver trænet i at tælle deres timer og på sådan en individualistisk vis holde regnskab med deres arbejdstid og skabe en opmærksomhed omkring, hvad de vil investere i for deres fremtidige arbejdsportfolio,
så har jeg også bemærket i min forskning, at der er en stigende tendens til, at kunstnere efter endt uddannelse organiserer sig i kollektiver. Det, der er interessant, når kunstnere organiserer sig i kollektiver, det er, at de ved at blive flere, bliver opmærksomme på den fælles erfaring, de har med en strukturel prekarisering. Altså, at de alle sammen har til fælles at leve på nogle sårbare præmisser som kunstarbejdere. Der er et kunstnerkollektiv, der hedder Dansatelier, som er uddannet fra den danske scenekunstskole, som består af 11 kunstnere, for ligesom at organisere sig som fællesskab, der modsat sig den her ensomgørelse, som der også ligger i hele tiden at skulle hoppe fra job til job, fra tue til tue, og den her også strukturelle økonomiske usikkerhed, som det er at være solokunstner, så organiserede de sig omkring et fælles rum, et atelier, et studio. Det der er, det er, at de har sådan en praksis, hvor de hver dag mødes og har morgentræning sammen, og så kan de så booke sig ind og bruge studioet hver især, men altid ud fra den præmis, at de andre muligvis også er der. Det vil sige, man har ikke ret til noget alene. Og det der med en øvelse i at dele, en øvelse i fællesskab og i omfordeling, også af privilegier, altså at have tiden for sig selv. Nej, den skal du faktisk dele med nogle andre. Det har været en del af deres praksis. Og en anden ting er selvfølgelig erfaringsdeling som noget helt vildt væsentligt. Altså, at man taler med hinanden om, har du egentlig holdt ferie i år? Sig mig, arbejder du egentlig altid i weekenden? Tør du heller ikke få et barn, fordi du er bange for, hvad der sker med din karriere? Så at dele de her prekære eller sårbare omstændigheder for at være kunstner og freelancer i det hele taget, som arbejder, det er det, der sker i kollektiv. Der er en erfaringsdeling, og der er også en pragmatisk redistribution af ressourcer. Hvis kunstneren på godt og ondt ser ind i en tid, vi andre ikke helt er nået til endnu, hvad er så den kunstneriske vision og erkendelse af det at være et arbejdende menneske, hvis vi ser et skridt længere frem? Jeg tænker, at kunstneren som en form for rollemodel, eller måske sandsiger, skal gøre os opmærksom på, at i det vi har fået lov til at realisere os selv og bruge vores egne erfaringer og skabe et meningsfyldt arbejde, har vi også givet køb på vores privatliv, vores fritid, vores søvn. Og når kunstnere organiserer sig kollektivt, så er det også et forslag om, når kunstnere organiserer sig kollektivt, så er det også et forslag om at gentænke, hvilke rettigheder vi har givet køb på som arbejder i det, vi har fået, det arbejde, vi troede, vi allermest ønskede os. Hvis man går tilbage til Karl Marx, så har han sådan en opdeling af det produktive arbejde og det uproduktive arbejde, hvor kunsten hører under det uproduktive arbejde, altså også det, man ikke behøver at aflønne. Det er ikke Marx' udlægning, men det er ligesom sådan, han læser kapitalismen. Så hvis du virkelig nyder dit arbejde, så er taknemmelighed typisk lønnen. Det er tilfældet med kunstnere, og det er tilfældet med mange freelancere, som ligesom arbejder med noget, som man også kunne forveksle med deres passion, selvom de er uddannet til at arbejde med det. Altså, jeg tænker, så længe kunstnere lever under så prekære forhold, som de gør, så tror jeg, de bliver ved med at være optaget af en normalisering af deres arbejdsforhold, som faktisk bare vil betyde et arbejde for bedre rettigheder, basically. Altså en normalisering på sådan en helt vildt kedelig og pragmatisk måde, som hedder sådan, kan vi godt lige genetablere det der med feriepenge, barselsrettigheder, barnets første sygedag. Kunne vi etablere det for alle os, der har valgt at være freelancer? Der tror jeg jo også, at fagforeninger ligesom stadigvæk er bagud i forhold til at forstå, hvad freelancers betingelser er. De har ligesom etableret sig i forhold til at kæmpe kampe for lønarbejderen, for en fastansat arbejdsprofil. Så længe vi bliver kaldt på gennem staten som arbejdende mennesker, så længe vi bliver
tiltalt af statsministeren som nogen, der forventes at betale skat, så synes jeg, det er irrelevant ikke at kigge på work-life balance. Så det er afgørende, at vi bliver ved med at kræve hvile og kræve fritid. Også noget, som måske, altså, som ikke kan omsættes til en god story på Instagram. I Cecilies forskning i performancekunst, så kigger hun nu på noget, som jeg tror mange af os kender til. At du er autentisk. Jeg er optaget af, hvordan løftet om autenticitet også kan være låsende for, hvad du egentlig kan producere som kunstner. Det er et dilemma i dag, at det ligesom bliver sådan en spændetrøje. Autenticiteten bliver en spændetrøje for, hvem kunstnerne kan få lov til at være, og hvilken slags kunst de kan få lov til at producere. Jeg tænker, at spørgsmålet om at være troværdig og autentisk i sin optræden ligesom bliver ens kapital. Om man så er politiker og laver TikTok eller Instagram stories, eller om man er en kunstner, der ligesom skal blive ved med at fortælle den samme ledelseshistorie på en bestemt måde for at opretholde sit brand. Hvordan oplever du, at vores samfund værdsætter eller værdisætter forskellige typer af arbejde, og hvad bliver usynligt? Du må rigtig gerne dele dine tanker og meninger og holdninger med os her på Future of Work. Du kan skrive en kommentar ned under videoen i kommentarfeltet. Husk at abonnere her på kanalen og gå ind på vores Instagram, fow.nu. Herunder i videoens beskrivelse finder du links til alle de fede ting, vi er faldet over her på redaktionen, da vi researchede til den her video.